Dansktopprisen 2018 præsenteres i samarbejde med Spies. Det er også en stor glæde at præsentere et helt særligt navn, der i 30 år har været lige med fest, farver og højt humør. I aften ønsker vi gruppen til lykke med deres 30-års jubilæum. Imens vi drømmer om sol og sommer. Tag godt imod, når Spies sammen med dig siger tillykke til Sweethearts. Danse i måneskin, vi satte
Når Sofie danser go-go, så